Vi har nu fået lavet det her værktøj inde i Dynamo, der går ind i vores Revit-model og finder alle væggene, både indvendige og udvendige, og derfra finder ud af, hvad består alle de forskellige vægge af, hvad for materialer det består af, samt hvor meget volumen der er ved de enkelte vægge. Så bagefter har vi sorteret det således på en måde, således at når vi eksporterer til Excel, jamen så får vi dataene her vist, at hvad skal jeg sige, for letlinker, så bliver alle væggene, eller alle de materialer, de enkelte vægge, de bliver summeret op til en samlet hvad skal man sige, række. Og ligeledes med de andre materialer. Nu er det her ikke et sted eller på et tidspunkt, hvor jeg vil gennemgå det her LCA i dybden, men jeg vil lige vise jer, hvor I kan finde de her EPD'er, som står for Environmental Product Declarations. Og det kan I gøre på følgende hjemmeside. Det her, det er en hjemmeside et sted, hvor der er nogle standardiserede databaser til at lave de her økologiske evalueringer, altså med andre ord, for at finde ud af bæredygtigheden af et byggeri. Og det er også det, man bruger, når man laver de her LCA-beregninger. Man kan læse lidt om hjemmesiden og tingene generelt herinde. Lige sørge for at vælge den engelske sprog, hvis man ikke er super god til tysk. Og I kan også læse lidt mere omkring guidance her, omkring information omkring det, hvis de vil arbejde videre med det. Ellers så findes der en kæmpe stor database, den kan I hente her som en CSV-fil. Og hvis I gør det, jamen så det har jeg nemlig gjort. Den ser sådan ud. Nu skal lige få den åbnet. Så er det en kæmpe stor database som den her, hvor der står ID-nummer, hvad for materialer vi har med at gøre. Sådan set også et URL til der på stedet på nettet, hvor man kan finde informationer eller sådan en masse data. Det kan virke lidt uoverskueligt og måske giver mere mening, hvis man vil lave et eller andet værktøj, hvor man henter de her automatisk. Men alternativt så skal vi ind under databasen her, så kan vi nemlig også søge online. Jeg vil tage udgangspunkt i mineraluld til vores isolering. Det er mineral wool på engelsk. Der kommer nogle forskellige udgaver herinde, men som udgangspunkt så tager vi selvfølgelig vigtigt at vælge den rigtige, men vi laver et eksempel med den første. Og bemærk også lige, at den findes nogle gange kun på tysk eller på engelsk, men det er ikke så vigtigt, fordi de informationer, vi får, de er jo mest tabeller. Men hvis jeg lige lukker alle sammen, jamen, så kan vi se, jamen den her side, det er sådan set alt de data, de har omkring det her mineral wool, med den her densitet, 50 kg per kubikmeter. Og det er mest interesseret i det der environmental indicators, men der står også noget information omkring selve produktet og processen osv. Men indunder environmental indicators, der kan vi få forskellige informationer, blandt andet hvor meget energi der er blevet brugt ved både produktion, transport, bortskaffelse, den var derovre, og også spild ved forbindelse med produktionen af det her. Det her det er jo så opgivet i megajoule, så det er energi, så hvis vi vil regne, hvor meget energi der bliver brugt, jamen, så er de her tal rigtig fine. Ellers så er der en masse andre tal, vi kan gå ind og kigge på. Men går vi lidt længere ned her og finder den, der hedder, skal vi se her, i hvert fald hvis det er interesseret i, Global Warming Potential. Der er 2 forskellige udgaver, jeg vil ikke gå i dybden med dem, men jeg tager udgangspunkt i den her total. Så er det jo de her 4 tal, jeg skal have med over. Og bare lige for at være helt med, så starter jeg lige med at kopiere. Se her. Det kan jeg ikke få lov til. Nå, jeg kopierer lige dem her. Jeg sætter dem ind. Og det var under isolering. Jeg prøver at sætte dem ind på en anden måde, så det ikke ødelægger min opsætning. Læg lige mærke til her, at det er separeret ved punktum, hvilket er
En anden måde at skrive data på, alt efter hvilket land man er i, så kan man separere kommaer ved punktum eller komma. I Danmark gør man ved komma i hvert fald, så vi skal lige ind at lave om på dem. Og det der punktum, det er så et rigtigt punkt, kan man sige, fordi det er slet ikke tallet, det er bare for at adskille tusinderne. Så igen, der hvor der skal være, komma, så der kommer ind. Så lave den her som standard, så forsvinder kommatal igen. Det enheden vi arbejder med, det er kilo CO2 ekvivalent, og så er der så, og det gælder sådan set alle sammen. Og vi har så transport, det skal vi starte med, så skriver jeg det bare her. Og så har vi produktion, og så har vi waste, spild, så disposal, som er bortskaffelse. Det er sådan lidt op til en selv, om man vil udregne dem enkeltvis og så lægge dem sammen, eller om man vil bare regne den samlet set. Det er sådan lidt op til en selv. Vi kan sagtens lige adskille dem. Og så regne vi det enkeltvis. Så skal vi skrive totalt her. Jamen så vil resultatet selvfølgelig være den der gange med den der. Altså ekvivalenten per kilo. Den der gange med den der. Og til sidst den der. Den der. Den der gange med den der. Og totalen vil så være den der plus den der plus den der plus den der. Og så har vi sådan set totalt kilo CO2. Sådan kan man altså gøre for de andre materialer, og så vil vi kunne regne, hvor mange CO2 der er blevet forbundet, hvad skal man sige, med i hvert fald i det her tilfælde, alt det isolering med 190 ml kun i det her tilfælde, i forbindelse med det her projekt.